Dette hus er beliggende på en skøn naturgrund med beplantning samt mange solkroge. Her er kort afstand til en af Jyllands bedste badestrande igennem stisystemer i skoven. Endvidere er her kun ca. 4 km til Grenaa bymætte, der med fine shoppingmuligheder samt caféliv byder velkommen til alle aldre. Huset er opført i træ og fremstår overalt flot og velholdt. Farve og stil går flot i spænd med omgivelserne. Indretningen byder på indgang, dejligt lyst og velholdt køkken i forbindelse med stue. Her er brændeovnen samt udgang til en skøn overdækket terrasse, hvor mange sene aftentimer er nyt i tidernes løb. Der er soveværelse, fordelergang med adgang til pæn badeværelse samt tre gode værelser. Endvidere har tv-stue samt en stor stue, der kan bruges til de helt store familiesammenkomster, aktivitetsrum. Mulighederne er mange. Der er en god garage i forbindelse med huset. Kontakt ejendomsmæglerfirmaet John Fransen for at høre nærmere.